Og vi er så klar her med, hvad det hedder, mixdubbel. Første mixdubbel her i dag. Og Lavni lægger godt ud med et flot indlag. Il y a des grenouilles dans les chaussures.
C'est pour s'entraîner, s'il te plaît. Non. Oui, c'est là où on va te dire. J'ai regardé que tu places. On les achète 3-0, les gars. S'il te plaît. Tu veux un bouchon de la graisse? Non, de la graisse. De la graisse, tu veux pas? Okay. Non, je ne demande pas, t'as dit non, t'as dit non. Mais on te reçoit plus, c'est fini. C'est le drapeau que nous prenons, c'est la raison pour laquelle je suis. Je ne peux pas m'acheter, il faut que je te les donne, toi. Comment ça, oui? C'est mon frère. Ok, c'est pas grave, c'est pas grave. Je ne veux pas. Ik ben nog een beetje. Uno es super negro. Tout mis en façade. You want to shoot your chance for three? It's easy, isn't it?
så vi ville lægge en dæmmer på to. For dem, der lige kom til, er stillingen 5-0 til Danmark mod Skotland. I den anden kamp er så Danmark er bagud 0-2 mod Sverige. Skotland får flyttet grisen på den næste sekunde. Den er 4 mod 1 sekunde. Det er hårdt, at vi har noget ved siden. Skotland kommer og lægger på gris på sidste uge. Camilla går ned for at skyde. Thank you.
indlæg lange. Det er 3 point til Danmark. Skruer for lyden til det. Der er 2 minutter herinde, jeg skal også snakke højere. Eller også så er det her. Bare en lille smule mere. Stillingen er 8-0 til Danmark. Navnet fortsætter med at ligge på gris. Skotlands sidste gule. Danmark står med 5 i hånden. Og ligger med 1, og den står 8-0 til Danmark. Danmark ligger med 2. Langeland med 3. Danmark lukker med 5. Danmark vinder 13-0 over Skotland. Ja. Excellent play. Yeah, thank you. Come be. Yeah.
Did you get the scorecard or? Sorry. Hvad siger du? Hvordan lukker vi ned så nu?